Henry Nielsen AS er en snedker- og tømmervirksomhed, der har eksisteret på den samme adresse siden 1961. Vores faglige, dygtige og pålidelige stab, hvoraf mange har været hos os i mange år, sørger for, at kvalitetsniveauet holdes højt. Vi klarer alt arbejde med vinduer, døre, gulve, udskiftning af tage, reparationer, inventar, maskinsnedkerarbejde med mere. Tag et kig på vores hjemmeside og se, hvad vi kan tilbyde eller give os et kald. Vi laver altid faste aftaler med vores kunder.